Er du glad for kortet, Andrea? Det er godt kort. Ja, godt. Ja, det er sgu godt kort. Så en julekort, det smager godt. Prøv at tage en bid. Prøv at tage en bid. Prøv at tage en bid. Prøv at tage en bid af kortet. Øjeblik. Så er der post. Skål. Ja. Det er godt kort. Det er godt kort. Det er godt. Yeah. Det er godt kort. Haps.